at man blev i tvivl om hun skulle lære ham at kende. Mm. Min far fik kræft. Jeg skulle have en baby 2 uger efter, så... Hej, Cecilia. Hej. Hej, Thijs. Jeg tænkte, det kunne være en god idé, at I mødte hinanden her i dag. Og for lige at begynde med Cecilie. Du har meldt dig som indsamler for Kræftens Bekæmpelse for første gang. Vil du prøve at fortælle os, hvorfor? Det er sådan en forfærdelig sygdom, som jeg får kommet til at føle mig så magtesløs. At det at kunne gøre et eller andet, det bliver jeg simpelthen nødt til. Og selvom du ikke selv har haft kræft inde på livet? Ja, det er der jo mange andre, der har. Og Thijs, dit forhold til kræft er jo desværre anderledes. Vil du ikke prøve at fortælle os din historie? Min far fik kræft. 3 steder i halsen. Jeg skulle have en baby 2 uger efter, så... stod der og skulle være far for min baby og far for min far for første gang. Jeg har aldrig været så splittet, fordi jeg er jo helt lykkelig over, min datter kommer. Og så er jeg helt ulykkelig. Det ændrede bare alt, og det handlede kun om det. Så var der på hospitalet og besøgte ham og måske hjem til min baby og på arbejde, når jeg ikke var det. Det er sådan et eller andet et fuldstændig radikalt skifte fra, at du går fra bare at være barn, og så dine forældre, det er dem, der passer på dig, og det, du ser dem ikke være bange, altså i hvert fald ikke mine. Det er ligesom dem, du altid går til, når du selv er bange. Og så se det der skifte, hvor at du ved, han kigger på mig, og jeg skal passe på ham, og han græder, og han er sgu nervøs for, at han ikke skal komme igennem det. Og så skal jeg lige pludselig være stærk og sige, at jeg skal nok passe på dig. Vi skal nok komme igennem det. Man blev i tvivl om hun skulle lære ham at kende. Mm. Det er sygt. Jeg tænker lige meget, hvor gammel man bliver, så ens forældre stadig, sådan, så man jo stadig den lille. Ikke? Jeg tænker, det må være så utrolig hårdt at se. Det kan jeg næsten ikke sætte mig ind i. Altså, han var bange. Og det var hårdt. Men det er godt, du samler ind. Penge gør bare ting muligt. Og det er også derfor, jeg sidder her i dag. Jeg kommer også til at samle ind. Og det betyder bare meget, at hun ikke engang har haft inde på livet, men stadig så sætter hun sig ind i. Ja. Og det er meget fint. Så hvad vil du sige til Cecilie og andre, der måske overvejer at melde sig som indsamlere? Hvor travlt kan du have? Jeg kan godt forstå, at det stadig berører dig. Hvis jeg bare kan gøre en lille smule for at gøre et eller andet, for at gøre situationen nemmere, så vil jeg gøre det. Og have dig med i tankerne, have din far med i tankerne, det rører mig. Super fedt. Jeg sætter pris på det i hvert fald.